Velkommen til dig, der er fast seer her på kaffepausen, og velkommen til dig, som kigger med for allerførste gang. Vi ved alle, hvor vigtigt førstehåndsindtryk det er, for eksempel til en jobsamtale, eller i det hele taget, når vi møder nye mennesker. I løbet af meget få sekunder, så har vi, eller de, dannet os et indtryk af den anden, og det kan ofte være svært at komme uden om det her første indtryk, som man har fået af en person. Jeg synes, at hjernevidenskab er vildt interessant, og jeg har lavet adskillige videoer om emnet, og jeg har glædet mig rigtig meget til at lave denne her video, hvor jeg har undersøgt, hvad der sker i hjernen, når vi møder en person for allerførste gang, og det at kunne forstå lidt af videnskaben bag, samt betydningen af førstehåndsindtryk, som kan hjælpe os med at navigere mere effektivt i situationer ved at udnytte nonverbale signaler, kommunikationsevner og følelsesmæssig intelligens til at skabe nogle positive første møder med nye mennesker. Har du nogensinde oplevet at føle en stærk samhørighed med en person, du lige har mødt for allerførste gang, og som du kun har talt med i ganske få minutter? At have den her følelse af, at du har kendt vedkommende altid, selvom det ikke er tilfældet. Har du så også prøvet det modsatte? At møde et menneske og så bare have en stærk fornemmelse af modvilje over for vedkommende, selvom du intet har at have det i. Jeg har heldigvis selv kun prøvet det sidste ganske få gange i mit liv, og det er ikke noget, jeg er stolt af at erkende, fordi det er ret ufedt at sige, at man har dømt en person udelukkende ud fra, ens fornemmelse. Ofte så har det jo heldigvis også vist sig, at ved nærmere bekendtskab og ved lige at trække vejret en ekstra gang og give vedkommende en chance, så er det første negative indtryk gjort til skamme, og jeg har efterfølgende opdaget, at han eller hun faktisk var en ret cool person. Men lad os begynde med at opsummere de vigtigste aspekter af, hvordan førstehåndsindtryk de dannes, og hvad der sker i vores hjerner, når vi møder nye mennesker. Når vi møder nogen for første gang, så behandler vores hjerner i løbet af meget få sekunder et væld af signaler, herunder ansigtsudtryk, kropssprog, stemme og endda tilsyneladende mindre detaljer som påklædning og hygiejne. Den her behandling den finder sted i flere hjerneregioner, men primært i amygdala og det limbiske system, som er områder i hjernen, der er involveret i følelsesmæssig bearbejdning, og de kan begge generere øjeblikkelige følelser af at kunne lide eller ikke kunne lide nogen, ofte før vi faktisk er bevidste om det. Amygdala spiller især en rolle i vurderingen af troværdighed og potentiel trussel. Præfrontal cortex, som er forbundet med social kognition, herunder at vurdere andres hensigter, deres personlighed og deres egnethed til forskellige typer forhold. Præfrontal cortex hjælper os med at rationalisere de første følelsesmæssige reaktioner og at integrere dem med tidligere oplevelser, vi har haft, samt sociale normer. Og så er der spejlneuroner, og de er meget kort fortalt nogle medfødte, helt særlige hjerneceller i hjernebarken, som gør os i stand til at afkode og spejle andre mennesker. De her neuroner er involveret i vores evne til at føle empati og i vores forståelse af andres følelser og hensigter, og de hjælper os med at connecte med andre mennesker, og altså når vi stifter nye bekendtskaber. Hurtigheden og effektiviteten af de her forskellige processer, de er evolutionære tilpasninger til hurtig social vurdering, men de er ikke ufejlbarlige, hvilket jeg kommer ind på om lidt. Hvordan kan man egentlig føle stærk modvilje mod en person, som man kun har mødt ganske få sekunder? Følelsen af stærk antipati over for en, vi lige har mødt, det kan tilskrives flere faktorer. Det kan opstå, hvis der er
en uoverensstemmelse i de ikke-verbale signaler, og det er for eksempel ansigtsudtryk, gestikulering og kropsholdning, som alle spiller en afgørende rolle i vores førstehåndsindtryk. Et misforhold mellem de ting, vi forventer og det, vi opfatter, det kan føre til ubehag eller direkte modvilje mod vedkommende. Og så er der de her evolutionære mekanismer. Vores hjerner de er konstrueret til meget hurtigt at vurdere, om nogen er en ven eller fjende. Det er en overlevelsesmekanisme, som jo er en ret smart feature, kan man sige, både i dag, men også tidligere i menneskets historie. Og det kan logisk nok også nogle gange føre til nogle umiddelbart stærke negative reaktioner på en fremmed, man lige har mødt. Men det er altså baseret på ubevidste trusselsvurderinger. Og så er der også kulturelle og, sådan lidt skæve personligheder, kan også påvirke vores umiddelbare reaktion på en person, hvilket kan føre til modvilje. Og det er ikke noget, der nødvendigvis afspejler hans eller hendes sande natur eller hensigter. Og så er der kemiske signaler, fordi forskning tyder på, at feromoner, som er signalstoffer, som planter, dyr og mennesker afgiver, de har et formål i at påvirke andre mennesker eller dyr eller planter. De lugter ikke noget i sig selv, og derfor så opfatter vi dem heller ikke bevidst som en konkret duft. Teorien er altså, at de her bitte små signalstoffer taler direkte til den ubevidste del af vores hjerne, og andre kemiske signaler, selvom de ikke bevidst spores, de kan også påvirke vores sociale interaktioner og indtryk af andre. I en videnskabelig undersøgelse fra 2014, som blev publiceret i PLOS ONE, som er et tidsskriftfællesskab, der arbejder sammen for at fremme videnskaben til gavn for samfundet, der undersøgte 8 forskere, heriblandt en del danske forskere, hvordan ansigtstræk påvirker førstehåndsindtryk og personlighedsopfattelse. Deltagerne i undersøgelsen vurderede ansigter for egenskaber som venlighed, dominans og intelligens ved hjælp af en Likert-skala, som oftest består af et udsagn, som følges af en række svarmuligheder. Og i svarmulighederne kan man så erklære sig mere eller mindre enig i udsagnet. Du har sikkert prøvet nogle test, hvor at der er sådan en Likert-skala. I den pågældende undersøgelse anvendtes en udseendemodel til at analysere ansigtskomponenters indvirkning på deltagernes evalueringer, hvilket fremhævede det komplekse samspil mellem opfattede fysiske træk og tilskrevne personligheder. Alexander Todorov, som er professor i psykologi ved Universitetet i Princeton i USA, har i vid udstrækning undersøgt virkningen af førstehåndsindtryk, og han har også skrevet en bog om emnet. Ifølge Todorov har ansigtet vores naturlige fokus for opmærksomhed, når vi interagerer med andre mennesker. Fra det øjeblik, vi bliver født, og fra fødslen af, der har vi praktisk talt ingen visuel erfaring. Og alligevel så foretrækker babyer at se på ansigtslignende objekter, frem for lige så komplekse objekter, som ikke er ansigter. Og det er jo ret bemærkelsesværdigt. Du kan sætte et kamera på en babys hoved og se, hvad de ser. 25% af tiden, når babyen er mellem 1 og 3 måneder gamle, så ser de ansigter, fordi de bliver båret rundt. Så vi har altså en meget tidlig præference for ansigter. Og efter 4 måneders alderen, så har vi de her ansigt-til-ansigtsinteraktioner med vores omsorgsperson, som oftest er vores mor, hvilket er meget vigtigt for et barns kognitive og sociale udvikling. Alt det her det er uhyre vigtigt, for uden omsorgspersoner, så vil vi ikke overleve. Næsten alle af os har et meget udviklet netværk af hjerneregioner, der ser ud til udelukkende at være målrettet behandling af ansigter. Og jeg vil lige komme med en sidebemærkning, fordi måske har du set TV2-dokumentaren Er du mors lille dreng, som er en hjerteskærende fortælling om, hvad der sker, når et nyfødt barn ikke får den her
ansigtskontakt med omsorgspersonen, i det her tilfælde moren, i de første 3 levemåneder. Førstehåndsindtryk er altså ret afgørende, fordi de sætter tonen for fremtidige interaktioner. De påvirker vores opfattelse af andre mennesker, og de kan have en langvarig indflydelse på relationer, både personlige og professionelle. Betydningen af førstehåndsindtryk ligger i den menneskelige tendens til hurtigt at vurdere og kategorisere møder med nye mennesker, baseret på nogle indledende observationer, som vi gør ubevidst, og som kan vise sig at være udfordrende at ændre på. Jeg nævnte jobsamtaler i starten, og det første indtryk, man giver en potentiel arbejdsgiver, kan altså i høj grad være afgørende for, om man bliver ansat eller ej. Et positivt førstehåndsindtryk som påklædning, punktlighed, kropssprog og måden, man hilser på. Hvem kender ikke sådan et slattent håndtryk? Det kan lynhurtigt være afgørende for, hvordan man opfatter en person, før han eller hun overhovedet har nået at fortælle om de fremragende kvalifikationer, vedkommende er i besiddelse af. I forbindelse med f.eks. forretningsmøder, især med nye kunder eller samarbejdspartnere, der kan førstehåndsindtrykket også have indflydelse på graden af tillid og åbenhed mellem parterne. I dag er rigtig mange af os digitale, så hvad med førstehåndsindtryk i forhold til online førstehåndsindtryk? Jamen, de bliver jo stadig vigtigere og vigtigere i dag, hvor digital kommunikation er dagligdag gennem profiler på sociale medier, e-mails og professionelle platforme som f.eks. LinkedIn. For måden vi præsenterer os på digitalt kan påvirke vores muligheder for socialt samvær, samarbejde og til at få et job. Det forholder sig sådan, at det første indtryk, vi får af folk, virkelig tæller. Det kaldes halo-effekten, og det betyder, at hvis vi først kan lide nogen, så er vi mere tilbøjelige til at se positivt på alt det andet, de gør. Så hvis man gør et godt indtryk fra starten, så vil folk være mere tilgivende, hvis man laver en fejl senere hen. Og det er som om, at det første gode indtryk giver en lidt sådan en sikkerhedsmargen for fremtiden. Halo-effekt, det er en kognitiv skævhed, der i væsentlig grad påvirker vores opfattelse af andre mennesker, især hvordan vi vurderer deres forskellige træk, baseret på en enestående kvalitet eller førstehåndsindtryk. Og begrebet det er opfundet af psykolog Edward Thorndike i 1920, som oprindeligt beskrev halo-effekt i forhold til, hvordan militærofficerer vurderede deres underordnedes kvalifikationer. Thorndike bemærkede, at hvis en officer havde et positivt indtryk af et aspekt af en soldats personlighed eller præstation, så vil det positive syn farve andre ikke-relaterede områder af dømmekraften om soldaten. Der er nogle ret interessante aspekter i forhold til halo-effekt, og det er for eksempel, at hvis vi ser en person som attraktiv eller høflig, så er vi mere tilbøjelige til at antage, at vedkommende også udmærker sig på andre områder, som f.eks. intelligens og venlighed. Og hvis nu vi tager det her, at vi synes, at en person er attraktiv, så kan det potentielt føre til, at de får en fordel, f.eks. i en ansættelsesproces, fordi man dermed antager, at de også er dygtigere end en, der ikke er attraktiv. Og hvis vi så lige bliver i en arbejdspladssituation, så forholder det sig desværre, må jeg lige vil sige, også sådan, at en velklædt, velplejet og velformuleret medarbejder kan blive vurderet højere på deres arbejdsindsats, udelukkende baseret på deres fremtoning og kommunikative evner. Det er faktisk ret skræmmende at tænke på, ikke? Og altså, det er jo ikke noget, man antager bevidst. Det er blot sådan, vores hjerne registrerer førstehåndsindtrykket af en attraktiv person.
mere skræmmende er det så, hvis vi taler retssager, fordi her er det faktisk forekommet, at attraktive tiltalte er fundet at være mindre skyldige end mindre attraktive, hvilket er en klar indikation af halo-effekten, som har påvirket juryens beslutninger. Undersøgelser af virkelige sager har vist, at indsatte, som folk synes ser mindre troværdige ud, kan være mere tilbøjelige til at modtage dødsdomme, mens tiltalte med et attraktivt udseende kan være mere tilbøjelige til at vinde sager, der involverer forsætlige handlinger. Og som du måske nu har gættet, så ser mere attraktive tiltalte ud til at få mildere straffe. Når det så er sagt, så kan det naturligvis være svært at finde ud af årsagerne til afgørelser, som er udført i virkelige situationer. Og der er ofte mange mulige forklaringer. Og af den grund så kan undersøgelser i laboratorier være den bedste måde at undersøge specifikke forskningsspørgsmål på, fordi i laboratorieundersøgelser der optræder forsøgspersoner typisk i rollen som falske nævninge, og igen viser undersøgelser en tendens i at kunne bevise, at attraktive mennesker modtager mildere straffe for de fleste typer kriminalitet faktisk. Tiltrækningskraft påvirker dog ikke altid falske jurymedlemmers beslutninger. Den sagsøgtes tiltrækningskraft kan interagere med andre faktorer, f.eks. også om nævninge har en chance for at tale med hinanden undervejs og udveksle deres meninger og holdninger om den tiltalte. Tidligere laboratorieundersøgelser viser dog også begrænsninger. For det første fokuserer de også ofte kun på én type kriminalitet, så det er ikke klart, om tiltrækningskraft kan spille en rolle i strafudmålingen af nogle forbrydelser, men ikke i andre. Så helt overordnet kan halo-effekten have dybtgående konsekvenser for, hvordan beslutninger træffes og hvordan retfærdighed opfattes på forskellige områder af livet. Og det understreger vigtigheden af, at vi virkelig skal være opmærksomme og være påpasselige og sikre, at vores domme er så objektive og retfærdige som muligt. Hvordan kan vi så føle en stærk forbindelse med en person, vi lige har mødt? Altså nu har jeg jo talt en del om det her med, hvordan man kan føle en stærk modvilje mod et menneske, som man kun har mødt i ganske få sekunder eller minutter. Men hvad med det modsatte? Når man møder en fremmed, og så man bare klikker fra første sekund. Det er et ret fascinerende fænomen, der blander psykologi, neurobiologi og samfundsvidenskab sammen. Som tidligere nævnt, så vurderer vores hjerne lynhurtigt et væld af signaler, når vi møder et andet menneske for allerførste gang. Og nogle gange så oplever vi at møde nogen, hvis signaler er så tæt på vores egne, at det skaber en følelse af fortrolighed og genkendelighed med det samme. Det kaldes også resonans, og når der er resonans, så ønsker vi at være sammen med og komme tættere på en person. Denne her resonans kan skyldes fælles interesser, lignende livserfaringer eller for eksempel, at man har samme form for humor. Og det kan få os til at føle, at vi har kendt vedkommende i meget lang tid. Og også i de her tilfælde, der er spejlneuroner på spil. For når vi møder nogen, og vores interaktioner udløser de her neuroner, så kan det skabe en stærk følelse af forbindelse med vedkommende, og hvis den anden person spejler vores kropssprog eller deler vores følelser, så forstærker det forbindelsen, hvilket får os til at føle os forstået og tæt på ham eller hende. Det kan fx være, at man møder et andet menneske i en følelsesladet situation, og intense oplevelser kan faktisk øge vores følelsesmæssige reaktioner og gøre, at møder med andre, der sker i de her situationer, kan opleves som meget dybe forbindelser. Det at vise sårbarhed og åbne op for nogen
og som får dem til at reagere med empati og gensidig åbenhed, det kan også lynhurtigt skabe den her forbindelse af at føle sig stærkt forbundet med vedkommende. Når begge parter tidligt i et møde deler personlige historier eller en frygt for et eller andet, eller drømme om noget, så kan det også skabe en stærk forbindelse af gensidig tillid og forståelse, også selvom man ikke kender vedkommende rigtigt. Møder man et andet menneske i en kontekst, hvor begge parter føler sig som outsider i en større gruppe, så kan det også forstærke følelsen af samhørighed, solidaritet og venskab, når man finder sammen i en sådan situation. Og når man møder et menneske for allerførste gang, og man føler sig stærkt forbundet med vedkommende, så frigiver vores hjerne forskellige neurotransmitter og hormoner som dopamin, der er associeret med fornøjelse og belønning, oxytocin, blandt andet associeret med som krammehormonet, og serotonin, der er relateret til humør og følelse af velvære. Og de her biokemiske reaktioner kan også intensivere følelsen af nærhed og tilknytning. Det er vigtigt at mærke, at de her intense følelser af, at man kender en person, som man lige akkurat har mødt, ikke altid er rationelle. Nogle gange så bliver vores underbevidsthed, eller vores underbevidste sind, tiltrukket af mennesker af årsager, som vi ikke rigtig kan beskrive. Det kan være noget så diffust som deres duft, eller blot måden deres tilstedeværelse får os til at føle os trygge på. Overordnet så kan man sige, at det her den her fornemmelse af, at man kender en totalt fremmed, man lige har mødt, det er et komplekst samspil mellem psykologisk kompatibilitet, følelsesmæssig resonans, biologiske reaktioner og social kontekst. Og det er også en påmindelse til os om dybden og kompleksiteten af menneskelige relationer, og hvordan vi kan føle os tæt forbundne med andre, selv i helt korte møder. Jeg håber, at du ligesom jeg selv er blevet lidt klogere på, hvad der sker i hjernen, når vi danner os et førstehåndsindtryk af et andet menneske. Jeg synes i hvert fald, at det er vildt interessant, og jeg vil helt sikkert også tænke over det, når jeg næste gang møder en fremmed og danner mig et indtryk af vedkommende, om det så er positivt eller negativt. Du er som altid meget velkommen til at kommentere på videoen, og hvis du synes om den, så vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på, hvis du trykker på like, fordi det vil udbrede kendskabet til min kanal. Og glem ikke at abonnere på Kaffepausen, så du får besked næste gang jeg poster nyt indhold. Tak fordi du så med. Vi ses!